fra 30 var regeringen ikke så glad, at man ytrede sig frit om nazismen er skidt. Hver det ord, man sang om den store nabo, blev forbudt af det danske Gestapo. Alt blev det gang bestemt fra Berlin, men nu den fin. Nu må man godt, nu må man faktisk igen. Man døber henrygt sin pen. Hitler, Göring, Goebbels og andre døde folk må man spille på satirens spidse dolk. Det gør man frit og lige så tit og lige så tosset man vil. Og spørger de, hvad skal det til? Så er det dejligt med den frie diskussion, hvis den ikke generer nogen. Nu må man skamme rose Rusland, som før skulle bruges til busmand. Når bare man undgår hver ond ting og går ned i spagat af beundring, så må man godt, så må man faktisk igen. Men hvis man mumler et men, sådan gad, lad når folk får straks sin nationale russiske hække. Det må man ikke, det er absolut forbudt. Vi har hørt så tit, at dette land er skam ingen politistat. Hver betjent er så blød om sit hjerte og sød i sin hjælpsomhed. Når han gik og snuste under krigen, var der noget, det skulle bruges til. Kartotekernes tid er forbi. Nu er vi fri. Nu må man godt, nu må man faktisk igen har Axel Larsen til ven. Politik kan aldrig rare politiet, men de går alligevel og døber næsen i. Det gør de frit og lige så tit og lige så tosset de vil. De går på skaren kassepæl, og et hemmeligt korps har lagt sig rundt på lurum. Kartoteket holdes af surum. De ved præcis, hvad de vil med. Vi andre husker det til med. Hvis vi besættes en tur til, har vi set, hvad registeret duer til. Det må man godt. Hvis det er dansk politi, har man vel lov til at sige, sådan gad. Men at påstå rent ud, det er det, man kalder at stikke. Det må man ikke. Det er absolut forbudt. Gid man var ved dannet, det er sandt, men det kniver på vandet. Ja, det er ikke, hvordan man gør, og hvor meget man tør, før man bliver smidt ud. Ja, hvordan skal man føre sig, når man gør sin entré for at gøre sig? Siger man, maden er god eller ej? Ja, hvad ved jeg? Hvad må man godt? Hvad må man lidt? Og hvad er faktisk forbudt? Er det forkert? Absolut. Hvis man smiler ømt, veninden til værtinden, mens de steder verden tager en, ikke er kinden. Det gør han frit og lige så tit og lige så tosset han vil. Han siger, jeg har sex appel. Hele raden bytter koner aftenen rundt. Variation skal være så sundt. Man taler aldrig alvorligt. Det virker simpelt og dårligt. Men hvis man kender en grim ting og fortæller om nogen, giver det stemning. Det må man godt. Det passer lige i ånden. Men giver man stuepigen hånden, sådan gal. Og på personalet må man aldrig mere end at nikke. Det må man ikke. Det er absolut forbudt. Hvad er det, der sker i dag i et dybt demokratisk Amerika? De gik ind for at slås mod nazisternes ros og mod racehaden. Lige så snart de gjorde det, blev der lige ret for hvide og sorte til at kæmpe og falde. Men siden vundt deres for tiden. Nu må man godt. Nu må man faktisk igen gå rundt og hænge de mænd, der var med i kampen mod Hitlers hæsevræl. Bare op med dem i hver sin lygtepæl. Det gør man frit og lige så tit og lige så tosset man vil. Hvad har man neon til? Det med hvid og sort i samme kompagni gælder kun, når der er krig. Så er han fremragende dygtig. Begavet, modig og kløgtig. Man finder ikke en bedre mand til at ofre sit liv for sit fædreland.
det må han godt. Det må han godt. Men hvis han sætter sig ned, hvor nogen hvid mand vil sidde, sådan gal, sådan gal, så er herrefolket krænket, klynger mig via en strikke. Det må han ikke. Det er absolut